Du lytter til Pet Talks, en podcast produceret af Professionshøjskolen Absalon. Her kan du få indsigt i relevante emner, tendenser og dilemmaer inden for det pædagogiske felt, og inspiration til at gøre hverdagen mere berigende for dig selv, dine kollegaer og de børn, unge eller voksne, du arbejder med. Ældreplejen i Danmark har i mange år været udfordret af rekrutteringsproblemer, og aktuelt tales der i medierne om en sundhedskrise. De mange bestræbelser på at tiltrække nye grupper af medarbejdere til omsorgsarbejde har blandt andet medført et stigende antal ansættelser af pædagoger på ældreområdet. I et forskningsprojekt, Pædagogfaglighed på ældreområdet, har forskere fra Absalon undersøgt pædagogers praksis i arbejde med ældre borgere, samt muligheder og begrænsninger i forhold til at anvende pædagogisk faglighed på ældreområdet. Projektet er blevet til i et samarbejde med pædagogernes fagforening Bubbel Center for Pædagogik på Professionshøjskolen Absalon og Center for Sundhed og Ældre i Næstved Kommune. Du lytter til en temarække om pædagoger på ældreområdet. God fornøjelse. God dag og velkommen til. Mit navn er Michelle Winkler. Jeg er kommunikationskonsulent på Professionshøjskolen Absalon, og jeg har fornøjelsen af at være vært i den her podcast, hvor vi skal kigge på pædagoger på det ældre faglige område, og øh, nærmere bestemt i dag, der skal vi snakke om pædagoger, øh, der arbejder på aktivitetsområdet. Og med mig i dag i studiet, der har vi Thomas, Marianne og Randi, øh, som arbejder på vores Center for Pædagogik, øh, og som har været en del af det her forskningsprojekt, som har kigget på øh, pædagoger inden for ældreområdet. Og Thomas, vil du ikke introducere dig selv først her? Jo, ganske kort. Jeg hedder Thomas Bille, og jeg underviser i øh, Social- og Specialpædagogik pædagog, øh, specialisering i Vordingborg i Center for Pædagogik i Absalon. Og derudover så laver jeg også forskning. Ja. Marianne? Jeg hedder Marianne Brudersen, og jeg er lektor øh, i centeret, og jeg forsker også, øh, ligesom Thomas, og så øh, er jeg også underviser i pædagoguddannelsen inden for det sociale og specialpædagogiske område. Ja. Og Randi? Og jeg hedder Randi Andersen, og jeg er lektor i Center for Pædagogik, jeg er underviser i social- på pædagoguddannelsen, jeg forsker også inden for det område, og så er jeg projektleder i projektet Pædagogfaglighed på ældreområdet, som vi snakker om i dag. Ja, og det vi skal snakke om i dag, det er jo netop, at I på bagkant af det her forskningsprojekt, I har haft gang i, har produceret en casesamling. Og øh, den casesamling, vil du ikke sige lidt mere om den, Thomas? Jo. Casesamlingen er øh, udviklet på baggrund af en lang række arbejdslivserfaringer med de involverede pædagoger, vi har haft uh, i det her projekt. Uh, helt konkret har vi mødtes med dem uh, på fire netværksdage, uh, hvor uh, hvor vi har arbejdet med uh, praksisfortællinger som sådan en gennemgående tema. Det er et velkendt, en velkendt metode, pædagogisk metode til at anskueliggøre ens arbejde, og som åbner op for nogle rigtig interessante refleksioner om, hvad det vil sige at arbejde. Og det vi nu skal høre lidt om, det er, hvad er egentlig det pædagogiske arbejde inden for aktivitetsområdet? Ja, og det, det, I, har, I har også været ude og følge pædagogerne ude i praksis og det er også nogle observationer, som, er, som har været med til at forme de her casefortællinger. Øh, kan du sige lidt omkring det her med øh, pædagogisk arbejde inden for aktivitetsområdet? Hvad er aktivitetsområdet for en størrelse? Ja, altså det er jo sådan, at øh, altså, de pædagoger, vi har haft med, de har arbejdet inden for tre områder. Øh, hjemplejen og øh, plejehjem, og nu øh, så også aktivitetsområdet. Og øh, formålet med, øh, med det her arbejde er at, at skabe meningsfulde aktiviteter for, for ældre. Æ, sådan helt grundlæggende er det sådan, at, at ældre æ, sådan politisk beslutte skal, skal opholde sig længst muligt i eget hjem og klare sig selv længst muligt. Æ, og, men, men mange af vores ældre har jo æ, nogle funktionsnedsættelser, og der er det jo så, at de her aktivitetstilbud hjælper med æ, fysisk. Æ, Optræning, det bruger man rigtig meget ergo- og fysioterapeuter til. Men nu er pædagoger faktisk også komme ind på det her område øh, og, og kan tilbyde noget andet. Og bare for at dytterne og, og jeg er med, hvad er det for en type aktiviteter, det kunne være? Jamen det kunne være øh, øh, at, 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 at hjælpe med nogle mere grundlæggende problematikker, som for eksempel ensomhed, det at være øh, isoleret fra andre, man har mistet en pårørende, man har mistet sin kone eller sin mand, øh, man har mistet en stor del af sine venneskare, og nu sidder man derhjemme øh, og, og skal have tiden til at gå. Og øh, det er jo ikke en situation, som, øh, som kan være særlig rart for, for nogle mennesker, og især ikke for, for de ældre, som kan være også have andre udfordringer så, så øh, jeg har så fulgt jeg har så fulgt øh, en, en, en pædagog øh, i, i hans arbejde med mandegrupper som et særligt tilbud rettet mod mænd øh, som har, øh, har står i en udsat position øh, ved at, at, at deres pårørende deres nærmeste pårørende er faldet bort. Øh, og, og, og så er det så at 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 Nisved Kommune tog særlig initiativ til at oprette et tilbud for, for mænd. Mm næste Kommune, kommunen, som har været en del af projektet sammen med BOPL. Øh, ja. øh, og det vi så skal høre nu, det er en af de case fortællinger øh, ud fra praksis, øh, som sætter lidt, øh, lidt ord og billeder på, øh, hvad det vil sige at øh, agere som pædagog på det område. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Så jeg vil læse den her case op, som hedder Mandegruppe på Tur. Pædagogen og en fysioterapeut er på tur med en gruppe på fem ældre mænd. Turen går 15 km ud af byen til et naturskønt område ved fjorden til en gammel vindmølle, som er ombygget til fuglekikkertårn. Gruppen er nu ikke taget afsted for at kigge på fugle, men for at snakke sammen et par timer over en kop kaffe og et stykke kage. Mændene har forskellige baggrund. En har været murer, en anden er udlært værktøjsmager, en tredje har været boghandler og arbejder og arbejdet forskellige steder i verden. Det er tydeligt, at mændene befinder sig godt i hinandens selskab. De driller mod hinanden og kalder hinanden øgenavne, for eksempel boghandleren fra Kabul. De har det det til fælles, at deres kone eller omgangskreds er faldet fra, og flere af dem er flyttet til byen i en sen alder. De savner nogen at være sammen med og kan ikke holde ud og sidde alene derhjemme hele tiden. De snakker om alt muligt, lige fra storpolitik, verdenskrisen med corona og ukrainekrigen til dagligdags hændelser. De ældre mænd sidder ved et og bænkesæt, mens pædagogen står op. Aldersforskellen ser ikke ud til at betyde noget, og alle er med i snakken. Pædagogen er den styrende i samtalen. Han holder hele tiden samtalen kørende og kommer med skæve indfaldsvinkler og humoristiske anekdoter, når samtalen er ved at gå i stå. Han gestikulerer meget og taler højt og engageret, og det smitter af på gruppen. Pædagogen var håndværker, inden han blev pædagog. Han kommer ofte ind på byggetekniske detaljer og anekdoter. For eksempel murarbejdsmanden, der, drik, der drak, 30 bajer på en arbejdsdag for at kunne fungere. De ældre nikker og griner. Snakken kommer ind på en diskussion om alder og erfaring, og, derfor, og det er føle sig overflødig som arbejdskraft, når man bliver gammel. Men de siger, at de nyder selskabet her, for ellers ville de ikke komme her. Her i mandegruppen er samtalen helt anderledes, end hvis der var kvinder til stede, siger de. I arbejdet med mandegruppen er det ikke aktiviteten, der er vigtig for pædagogen. Han siger, at de ældre mest har brug for bare at komme og være, snakke sammen, og at det er mere pleje af sjælen end af fysikken. Tak. De her cases, det er, som den her er et eksempel på, det er jo, et, det er jo blandt andet ting som et refleksionsværktøj, for, for pædagoger og pædagogstuderende. Men hvad er det for nogle refleksioner, det sætter i gang? Øh, nu har I jo været ude og opleve det her på øh, first hand. Hvad er det for nogle refleksioner, øh, det sætter i gang? Jamen det er jo meget individuelt, hvad der sætter i gang af, af refleksioner. Og, og hvis man skulle øh, øh, have en, en, en gruppe studerende, så vil man få mange svar på det. Fordi det netop ligger op til en, en åben tolkning og forståelse af det. Det handler jo om, hvem man grundlæggende er som person, hvad man har erfaringer med sig i livet, og hvad man synes, man kan byde ind med. Men vi har jo snakket rigtig meget om den her, den her og andre cases, så det kunne være, at vi skulle prøve at tage en lille snak her i gruppen. Noget af det, som jeg, eller som vi har diskuteret, og som man bemærker i den her case, det er jo det her med, hvad er det egentlig for en rolle, og hvad er det for en faglighed, der udspiller sig fra pædagogens side. Pædagogen er jo på den ene side ikke en, der sådan har arrangeret en hel jo han har arrangeret turen, men ellers så er hans rolle egentlig mest at forsøge ligesom at skabe en god stemning og holde samtalen i gang. Og vi har både i den her situation, men også i andre øh, fra aktivitetscentre, bemærket, at øh, når pædagogen ligesom træder ud af den rolle og bliver tavs, så går samtalen nogle gange også i stå. Så hvad der ikke sådan fremstår som noget sådan særligt, kan man sige, er alligevel en, en kompetence i at, for, altså at skabe det her, øh, det her fællesskab omkring en samtale, som egentlig er fuldstændig uforpligtende, og som handler om, kan handle om alt muligt, der interesserer mm. de ældre. Og det bliver også en, en, grundfaglighed i pædagogikken, det der med at facilitere fællesskaber og inddragelse. Ja, og også at formålet lig ligesom ikke er noget somatisk eller fysisk. Altså Thomas introducerede med at sige, at der er meget fokus på, at, at uh, for at være længst muligt i eget hjem, så skal man genoptræne, man skal træne, at man nu kan løfte og kan sætte sig og sådan nogle ting. Men det her, det handler mere om at træne livsknisten. Øh, og, og der bliver sagt ord som sjælen, altså, altså det, det handler jo ligesom om det der med livskvalitet, altså noget eksistentielt, socialt mere end det handler om noget, noget fysisk, somatisk, øh, som pædagogen ligesom faktisk bidrager med i, i de her aktiviteter. Så meget af det der med ikke at se øh, aktiviteten, at vi skal ud i naturen, det er ligesom, altså målet er samværet, det eksistentielle noget for sjælen. Ikke? Mm. Og så handler det jo også om at holde pæren i orden. Ikke? Øh, der er et godt begreb, der hedder reminiscens. Det med, at, at, at når man sidder og snakker om noget, så genopfrisker det erindringer. Øh, hvad der ikke stod i den her case, var jo altså turen derude, hvor man kom forbi nogle betydningsfulde steder, som vagte en masse snak omkring, at der har jeg været som lille, som ung, og, og det er alt sammen med til ligesom at skabe en, øh, ja, ligesom en generindring af noget levet liv, øh, som igen skubber ind i det her begreb omkring livskvalitet. Så, så det er jo det, som ham her, pædagogen, var meget bevidst om, Æ, hele tiden at skabe et, et rum for uddeling af erfaringer og viden, ø, erindringer, ø, med henblik på at, at modvirke de grundlæg, mere grundlæggende og problematiske situationer, det er at være gammel, for eksempel det at være isoleret, det at være ensom. Og så har vi så det her særlige kønsperspektiv. Vi har jo sådan lidt for sjovt snakket om noget, der hedder, vi kunne kalde noget, der hedder forebyggende ældrepleje, fordi at øh, vi ved jo statistisk, at mænd er rigtig dårlige til at søge fællesskaber, og de er dårlige til at søge hjælp, øh, hvor sådan, sådan noget forebyggende ældrepleje som det her ligesom kan bidrage særligt til de særlige kønsproblematikker, der er omkring mænd. Øh. Mm -hmm. Og der vil jeg som mand så måske sige, nej, det kan mennesker om gerne. Men det handler måske om at have nogle særlige rum for det, hvor der ikke er kvinder til stede til at blande sig og styre det hele. Det fik de så. <laughs> Marianne. Der er måske også en dimension af, at, at de her folk har noget at snakke om. Altså, pædagogen trækker jo også på sine egne personlige erfaringer her som tidligere håndværker. Man kan, man kan joke med øh, mure, der drikker mange bajer og sådan noget. Der, der opstår også et eller andet fællesskab, som er afledt af, at man trækker sig selv ind og sine personlige erfaringer, som så øh, gå ind i det her. Ikke? Jeg bider mærke ved, ved i den her fortælling, at øh, der er, en, der er en, lille, en, en lille bid, hvor der bliver sagt, at aldersforskellen lader ikke til at være et problem. Øh, jeg tænker, der ligger noget implicit i det. Hvad, hvad, hvad tænker I, når I beskriver det? Hmm. Jamen, det, det, der ligger i det, det er, at at, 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 den, den særlige relation, det særlige situation, der bliver opbygget her, betyder, at, at sådan enhver autoritet, at hvert hierarki, sådan bliver opløst det er en, en lille hverdagslig hændelse, som om at det var et en, en gammel venskabsgruppe, altså en gruppe venner, som var på tur, og det var den, det var egentlig det, som, som den her pædagog aktivt øh, har arbejdet med gennem lang tid, jo ikke? Det er jo ikke bare en enkelt tur, det er gennem flere turer, at de har dannet relationer, så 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 det der med at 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 aldersforskningen har blevet oplyst handler jo også om at at man kan danne venskaber på tværs af aldre, mm. øh, på tværs af af køn i princippet også øh, og, og, og at øh, jeg tænker også på en ligeværdighed, Thomas ja, en ligeværdighed. det er ligesom det der ligger også i det også i det du siger. Ikke? Ja. Øhm, altså han går også ind og byder sig selv ind øh, altså der er en ligeværdighed på, på tværs af alder, på ja. tværs af fag ja. på tværs af en professionel og nogen ja. og det er det der gør at de føler sig frie også ikke? jo og det at bruge altså bruge sig selv personligt ja. at man skal ikke være bange for at, at give noget af sig selv for at at skabe noget tværtimod vil jeg sige så var det jo at, at pædagogen brugte sig selv og sin egen baggrund som mm. håndværker mm. til at komme ind på noget, som optog en stor mm. del af de ø, ældre der var afsted her. Marianne. Ja, og så kan man sige at pædagoger traditionelt set ø, har jo været forbundet meget med aktiviteter i form af altså, at gøre ting, kreative ting eller musik eller andre ting. Ikke? Her er det jo har det en lidt anden karakter, altså, fordi det handler mere egentlig om at skabe et godt samvær og skabe rammer for det her samvær, som er på en måde uforpligtende, men samtidig også kan være base for, at der opstår venskaber og fællesskaber blandt de her ældre mænd. Thomas? Og vi jokede lige lidt før omkring det der med, med mænd, hvorfor lige mænden og mandegrupper sådan noget, men, men det der faktisk er interessant, vi har jo forsket lidt ind i det her, ikke? også læst os lidt ind på det her område, og læst erfaringer omkring hvor det faktisk kan være rigtig svært at lave nogle, nogle, nogle målrettede indsatser for at nå nogle ældre borgere. Og noget af det, som, som især mænd har reageret på, det er, hvis det bliver lidt for pædagogisk. Øh, hvis der er nogen, der kommer og skal fortælle dem, hvad der skal ske. Og hvis der er noget, som. Øh, øh, og, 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 og ligesom afkræver dem, at de skal være med til noget. Her der handlede det rigtig meget om at skabe noget, et samvær, som ikke var myntet på, at der skulle ske noget. Øh, men at at, at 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 tingene egentlig bare fik lov til at folde sig ud. Mm. Øh, den pædagog, som der er tale om, lavede mange andre mandegrupper, sådan ofte sådan inddelt i nogle forskellige også i forhold til hvilken funktionsnedsættelse de havde i forhold til kunne de komme ud af bilen, altså hvor kunne de være, mm. og, øh, og, og og det handler rigtig rigtig meget om at skabe nogle, nogle rum, hvor de, hvor de hvor de faktisk dannede relationer internt i gruppen. Mm. Så det var mere, var det, det handlede om, end at der skulle ske noget bestemt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om der er noget i... Altså, vi, vi er jo inde på, at det her det er, det er et nyt fagområde for pædagoger. Måske er der også noget i den der rolle, øh, når jeg spurgte ind til det med alderen før, det er jo også det der med, at øh, hvis du er pædagog i en daginstitution eller i skole, eksempelvis, jamen så er det givet, at du er den voksne. Her der er du pludselig noget andet, og der er en anden, som du også er inde på, Thomas, en anden bevidsthed omkring pædagogens rolle, og hvem pæd pædagogen er som, som øh, institution i det her, ikke, eller som, som aktør i det her, og ikke øh, altså, der, der vil også noget, man skal være opmærksom på i forhold til ja, autoritet eller øh, eller hvad, hvad, den, ja, den interaktion, man, man går ind i her. Eller hvordan? Er det anderledes end, end når man arbejder med eksempelvis børn eller på specielle måde? Ja, jeg tænker noget af det, som vi har hørt, at øh, pædagogerne synes at, altså, er spændende. Det er jo det her med, at de møder et, så, et, et levet liv. Altså at de faktisk tager det som sådan en en spændende udforskning. Hvad er det her for et menneske, der ligger her? Øh, hvorfor er der et billede fra færøerne på væggen? Og hvad er det for en ragkugle derovre? Altså, ligesom gå ind i den her øh, udforskning af det enkelte menneske. Hvad er den enkelte menneskes historie, så man ikke bare ser hende som svag? Et svagt menneske, der ligger der og skal have en sengevask, ikke? Og, og det er jo lidt anderledes end med børn. Altså de skal man, Dem skal man selvfølgelig også lære at kende, men der er jo meget af det der livshistoriske, som kan være sådan lidt spændende også, ikke? Ja, så kan man vel godt sige, at der er jo en anden form for øh, øh, symmetri, kan man sige, i forholdet, som du er inde på. Ikke? Altså i og med, at man er tættere på hinanden i alder, og også i erfaringsbaggrund. Øh, ikke? altså tilbage til håndværkerne der, ikke? og håndværker som, som udspiller sig her lidt. Ikke? Øh, som bliver sådan et fælles mødepunkt, øh, og hvor man, øh, hvor man jo ikke er så optaget af, at vi skal gøre noget med borgerne her. Det, det, det mimer faktisk hverdagsliv, ikke? Mm. på en eller anden måde. Jeg ved, at der i den her casesamling, I har lavet, der er også nogle arbejdsspørgsmål til hver af de her cases, som man kan bruge til at sætte gang i refleksionen. Hvad er det, I tænker, at man særligt skal reflektere, eller pædagogstuderende og pædagoger i det hele taget, særligt kan reflektere over ved sådan en case her? Ja, vi er selvfølgelig meget optaget af, at det er noget materiale, der er udviklet til pædagoger på området. Så, så øh, derfor har vi også været optaget af at stille nogle spørgsmål ind, som kunne i gang sætte en, en pædagogfaglig refleksion. Og, øh, og der har vi sådan, øh, gennemgående for alle kæsene, øh, lavet nogle spørgsmål, som, som drejer sig om sådan, jamen, hvad er, hvad er altså tre spørgsmål. Altså hvad er hvad er egentlig den faglige praksis her? Altså, hvad er det egentlig pædagogen gør? Hvad er det egentlig han Øh, hvilken rolle har han i forhold til i den her situation, mandegruppen, øh, og hvor prøver lige ligesom at beskrive arbejdet, som de ser det. Og det er jo sådan en åben, en mange, meget, nogle meget åbne spørgsmål, der kan komme rigtig mange svar på det. Det næste er, jamen, hvorfor øh, mere komme ind bag ved handlingerne og sige, jamen, hvorfor tror du egentlig, at han, han gør, som han gør? Hvad er det egentlig, han vil, han vil opnå med det pædagogiske arbejde, ikke kun i den her situation, men som helhed? Og det sidste er så også at forholde sig, hvad er det egentlig for nogle rammer og vilkår, der gælder for det pædagogiske arbejde i den her situation, som kan trække ud i forhold til også andre situationer af den her type her. Så på den måde prøver vi på at rammesætte en pædagogfaglig diskussion, ikke bare i den her case, men også i de andre cases. Ja. Og er man nysgerrig på den her case her, så hedder den Pædagoger på ældreområdet, og man kan finde den på vores vidensdatabase, Professionshøjskolelernes vidensdatabase, der hedder UC Viden, og man kan også google på navnet, så kommer den frem. Er der nogle afsluttende bemærkninger, I lige vil have med her på falderætten? Altså, vi har jo med det her arbejde sammen med pædagogerne faktisk været lidt på jagt efter, hvad er pædagogfaglighed på ældreområdet? Og det er noget, vi stadigvæk arbejder med, fordi vi sidder med alt det her materiale nu i forskergruppen og prøver at skrive nogle artikler, øh, som handler om at prøve at opsummere, hvad er vi egentlig kommet frem til sammen med de her pædagoger. Så vi er work in progress, kan man kalde det. Mm. Uh, og uh, vi er også i gang med sådan at og udbrede det vi er i gang med også at undervise i det allerede. Og vi håber også på at det kan komme ikke bare vores øh, uddannelse til glæde, men også øh, at det kan, kan, kan være med til at løfte øh, rekruttering og arbejde med pædagoger øh, ude i kommunerne. Og, og og endelig så håber vi også på at det her kan blive et øh, bidrag til øh, til udviklingen af det man kunne kalde for ældre pædagogik. Mm. Det vil jeg lade være det aller sidste ord. Tak fordi I var med, Thomas, Marianne, Randy, og tak fordi I lyttede med derude. Vi høres ved. <tik> tak fordi du lyttede med på Pet Talks. En podcast produceret af Professionshøjskolen Absalon. Er du interesseret i mere viden og inspiration til dit arbejde, og vil du holde opdateret på nye og relevante efter- og viduddannelsestilbud, så tilmeld dig vores nyhedsbrev på phapsalon.dk-bliv-opdateret så får du relevante opdateringer direkte i din indbakke. Er du til mere podcast, så besøg phopsland.dk-podcasts. Her kan du finde alle tidligere og fremtidige afsnit af denne og en lang række andre faglige podcasts. Tak fordi du lyttede med.